Jeg hedder Jens Schlosser, og jeg er 63 år. Jeg oplevede, at det blev sværere og sværere at følge med i, hvad der foregik. På det tidspunkt arbejdede jeg i et internationalt firma, hvor mange af møderne foregik online. Jeg måtte virkelig skrue op for lyden. Nu har jeg haft de her Banafon-høreapparater i 2 måneder. Det har givet et betydeligt løft i min livskvalitet. Der, hvor jeg har en virkelig stor oplevelse af glæde, det er i social sammenhæng. Vi er nogle venner, som mødes nede på vores stambistro. Det er et sted med stengulv og dårlig akustik. Og det lydindtryk har gjort, at jeg har haft virkelig svært ved at kunne deltage i snakken. Så jeg følte mig sådan lidt socialt isoleret. Som ung hørte jeg al slags musik, men jeg kunne godt mærke her på det sidste, inden jeg fik høreapparat, så var det mere rock. Fordi der kunne jeg trods alt høre de dybe toner. Men hvis jeg nu i dag slår over på musikprogrammet på høreapparaterne, jamen det er jo helt fantastisk at høre noget klassisk musik for eksempel. Nu efter 10-15 år har jeg fået hørelsen tilbage. Det svarer jo i princippet til, når du laver mad. Hvis du lader være med at putte krydderier i maden. Altså, du bliver mæt af det, men det smager altså bedre med krydderier i. Og lyden er jo en del af livets krydderi.